Gavselka. Hold da ferie. Nu er jeg vist voksen. Elsker. Skal du se kronerne? Jeg savner mine venner lige nu. Vi er i gang med et projekt på min skole. Det kræver meget, det tager meget tid. Men jeg kunne virkelig godt prøve bare at det er bare være sammen. Ligesom dig jo. Mine venner. Og grine og ligge tæt og snakke om dybe ting og føle, at man hører til et sted. I am ready. Busy living like a legend. Handler det ikke om drømmen, om illusionen af at være ung, glad? Så føler jeg bare ikke, at jeg kan måske have en lige så god aften, faktisk. Fordi hvis jeg ikke har den der følelse, ikke tænker over konsekvenserne ved livet, men bare være i dem. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre med lille Alma. Hvad skal vi? Ej, uni. Jeg brugte flere timer på at finde ud af, hvad jeg skal på til nytår. Er du frisk på den frisk? Ja. Det findes også det, man vil kalde et karrieremenneske. Det tror jeg er i hvert fald kunstnerisk menneske. Jeg vil gerne have en karriere, jeg vil gerne tjene en masse penge på det, jeg laver. Jeg havde kronen på imens. Jeg er glad. Hun er glad, der kommer bare have det fedt, så du advarer. Jeg hyperstress over fyrværkeri og for fulde mennesker. Store crowds. Folk, der føler, de er sejere end mig. Secrets, hvad det vil. Hvis ikke man kunne drømme, hvorfor skulle man så leve? Det har jeg tænkt meget over. Og det er sådan nogle her små huse, så gør det ud. Det ved jeg egentlig ikke.